Dette er et interview med den tidligere seriemorder Fritz. Fritz. Hvad føler du egentlig efter alle de mord, du har begået? Altså, jeg føler, at det er sgu ret dejligt, fordi at jeg føler, at jeg bliver tilfredsstillet, når jeg slår et andet menneske ihjel. Det er bare det, der gør mig glad egentlig. Det er sådan, altså, jeres klimaks, det er måske, når I får en orgasme. Men mit, det er kraftedeme, når jeg får lov til at slå en anden en ihjel. Altså, der er mange mordere, der måske godt kan lide at lave tortur eller voldtage andre, før de slår dem ihjel. Men ved du hvad, jeg kan sgu bare bedst lige bare myrde dem med det samme. Det er sgu det, jeg synes, der er mest sjovt egentlig. Okay, Fritz, spændende holdning, du har det der. Men hvad har så påvirket dig til de morderiske lyster? Altså, jeg skulle snakke med en psykiater, og hun sagde, at det nok kunne være, fordi jeg havde haft en dårlig barndom. Eller fordi jeg har haft så dårligt forhold til mine forældre, og jeg har ikke rigtig fået snakket med mine problemer som barn. Så jeg har haft meget vrede inde i min krop, som bare skulle ud på en eller anden måde, og så er det så gået ud over, at jeg har haft lyst til at for eksempel skære halsen over på nogen, eller bare skyde dem i hovedet. Bare sådan slå dem ihjel for sjov skyld. Men Fritz, hvad er årsagen til alle de mord så? Altså, det kan enten være, fordi personen er irriteret mig grænseløst over en længere periode måske. Og så derfor så kan det være, at jeg slår dem ihjel, fordi jeg siger, at du har været en pikhoved over for mig, så skal du dø. Så er det bare sådan, så bliver jeg sgu højt motiveret på den måde. Altså, jeg vil blive ved, og så blive ved indtil jeg blev fanget. Det var det, jeg gjorde. Så slog jeg dem bare ihjel, indtil der var nogen, der fangede mig. Der gik sådan set rimelig lang tid. For jeg ikke fik lov til at slå pikhoved ihjel med. Okay. Når du slår folk ihjel, bruger du så den samme metode hver gang, eller bruger du den anden? Ja, altså jeg plejer at bruge den samme metode, men det er fordi, da den lykkedes første gang for mig, så tænkte jeg, okay, fint nok, den er sgu med rimelig pro, så tænkte jeg. Så virker den nok også alle de andre gange, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Så ja, jeg har ikke lyst til at prøve noget nyt, fordi at, så kan det være, at jeg laver en fejl, og måske bliver opdaget på den måde. Nå, men Fritz, kender du så nogle af dem, du slår ihjel, eller bare tilfældige mennesker? Ja, altså jeg har kendt de fleste af dem, grund af. Det var personer, jeg kendte fra min skole, for eksempel nogen, der har mobbet mig. Så tænkte jeg, fint nok, du har mobbet mig, så synes jeg egentlig lidt, du skal dø. Fordi at jeg har været sur på dig hele mit liv, og så jeg kendte næsten dem alle sammen, og så tænkte jeg, okay, når de har været nogle røvhuller over for mig, da jeg var barn, så skulle de sgu dø. De skal betale for deres gerninger, hvis man kan sige det sådan. Ja, og hvordan var din barndom så? Altså, jeg synes sgu, at den var fin nok. Jeg lavede lidt ballade. Men der er mange, der siger, at det siger noget andet i hvert fald. Altså, det kan godt være, at måske folk siger, at jeg har haft en dårlig barndom, men det kan måske være det, der har gjort, at jeg har slået folk ihjel, men jeg tror ikke helt på det, fordi jeg synes at min barndom, den var fin nok. Har du et godt eller et skidt forhold til dine forældre? Altså, det er sgu okay, men jeg ser dem ikke så tit. De har sådan lidt afskåret det meste kontakt til mig, efter de fandt ud af, at det var mig, der stod bag alle de mord. Det blev de sgu ikke så glade for at høre. Okay. Fik du meget opmærksomhed af dine forældre, da du var yngre? Altså, jeg fik nok lige så meget opmærksomhed som alle andre normale børn. Men altså, jeg tror heller ikke, at det er nogen særlig stor betydning for, at jeg blev morder på den måde, men jeg tror, det er i hvert fald ikke det, jeg tror, at det er på grund af manglende opmærksomhed. Fordi at lægerne siger jo, at jeg er blevet psykisk forstyrret, men jeg tror sgu ikke, det er derfor. Blev du mobbet i skolen, eller bare drillet? Ja, jeg blev sgu mobbet hver dag af de samme personer med de samme ting. Faktisk har jeg ikke rigtig lyst til at snakke om det her i dag. Havde du nogen venner? Nej, ikke nogen, der eksisterede sådan rigtigt, hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg havde kun sådan nogle fiktive venner. En af dem, det var sgu Ingold. Han var den eneste, jeg snakkede med, fordi han var den eneste, der rigtig sådan gad lytte på mig, og det var der ikke nogen andre, der havde lyst til. Så han svarede heller ikke igen, fordi det kunne han jo ikke. Og han mobbede mig heller ikke, fordi det kunne han jo så nok heller ikke. Nå, men Fritz, hvordan var miljøet i din barndom? Altså, jeg boede meget i sådan et, hvad skal man kalde det for, et gangstermiljø, hvis du forstår. Der var meget kriminalitet i vores lille kvarter, og så der var mange indbrud. Vi rigtig meget hærværk på vores hus og sådan noget. Så jeg voksede faktisk op blandt andre kriminelle også. Så politiet var næsten stort set en del af hverdagen, så jeg har sådan lidt fundet ud af, hvordan jeg skulle undgå dem. Havde du aggressive problemer som hele?
Nej, det havde jeg faktisk sjovt nok ikke. Altså, jeg var en lille stille dreng i skolen uden venner. Du ved, sådan en forever alone type, ikke? Jeg var ham, som blev mobbet for at være den kloge. Altså, jeg synes sgu, det er lidt underligt, at jeg er blevet så retarderet nu, når jeg var så klog som dreng. Jeg var den mest udsatte på min skole af alle dem, der blev mobbet i hvert fald. Det er jeg helt sikker at sige. Så satser mit navn er Fritz. Okay, lige det sidste spørgsmål, Fritz. Har du nogensinde haft en kæreste? Skal der være flabet? Jamen, jeg har haft en kæreste. Selvfølgelig har jeg sgu da aldrig det, men jeg er forever alone. Er det så svært at forstå, eller hvad? Skal der have et par på hovedet? Skal jeg også slå dig ihjel, eller hvad? Nej, det tror jeg vist ikke, vel? Nej. Så luk røven. Undskyld. Jeg tror, vi afslutter interviewet nu. Tak fordi du Det kom, tror jeg Fritz. fandme også. Ja, okay, hej.